Og det her, det er vores... Er det ikke 4. episode? Vi har fået lagt... Nej, vi ved det, han er slettet. Vi har bare ikke lagt den op endnu. Men... Ja... Måske bliver det sådan lidt kult til bilderne i episoderne, men det må bare være lidt på. Det her, det er Skillet med Skillets Magnus. Så gør det med ham. Det er den også. Hvor er han den anden? Hvor er han? Slap lige af, ikke? Og snak ordentligt. Ja, det skal du. Storebror. Mener du det? Ja. Hvor? Storebror. Det er safe selv. Safe er der også. Er det ikke safe? Er det ham der i den røde hvide? Der skudt? Var det ham der skudt? Det er selv for lille. Ja. Det er Ras. Ras! YouTube-kanal! Kan du ikke køre den og stå i solen? Den skinner, okay. Så man ikke kan se. Kom derude ved træerne. Det er meget bedre. Kommer du, Magnus? Hvis du synes, jeg er swag, så... Jeg tror, jeg kommer til at filme ham. Og så hvis... hvis I ikke synes, jeg er swag, så skriv det i kommentarfeltet. Ja, så skriv. Du klarer det godt. Og alligevel send et like. Og husk at lægge en subscribe, og det var det.